Argentina fik ikke ørerne i maskinen, da Spanien besejrede sydamerikanerne med hele 6-1. Efterfølgende tager landstræner Jorge Sampaoli skylden for det store nederlag. Den argentinske landstræner Jorge Sampaoli tager skylden for gårsdagens nedsmeltning mod Spanien, hvor sydamerikanerne tabte med hele 6-1 i en testkamp i Madrid. Resultatet ser dog værre ud end det reelle billede af kampen, forsikrer han. Jeg tager skylden for de mange mål, vi indkasserede. Lad være med at pege fingre af spillerne. Forskellen mellem de to hold var ikke så stor, som resultatet antyder. Vi må tage ved lære af dette og sikre os, at det ikke sker under VM, siger landstræneren ifølge ESPN. Lionel Messi sad ude med en skade, men landstræneren roser sin angrebsstjerne for ikke at rejse hjem til Barcelona, men at han i stedet valgte at blive og støtte holdet før, under og efter kampen. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang.